Catvig Leasing. Catvig, som sælger børnetøj, er i gang med at etablere et leasingsystem, hvor kunden kan sende tøjet retur og bytte til nyt. Modebranchen og bæredygtighed er jo på en eller anden måde lidt et paradoks, kan man sige. Fordi os, der arbejder i modeverdenen, vi driver jo en forretning baseret på forbrug. Jo mere forbrug, jo flere penge tjener vi i princippet. Så derfor så er det en utrolig stor og spændende udfordring at prøve at skabe en meningsfuld bundlinje i den her branche. Og det er det, vi er i gang med at undersøge ved hjælp af vores leasingprojekt, som baserer på cirkulær økonomi. Catvigs nye forretningsmodel er et alternativ til den mere traditionelle teknologiudvikling og rummer et stort potentiale og kan skaleres op, som anvendes til andre produkter. Jeg tror, at når man taler bæredygtighed i det hele taget, så er det ekstremt vigtigt, at man får koblet økonomien sammen med idealismen. De to ting skal forenes, for at vi får den store gennemslagskraft og virkelig kan skabe en forandring. Og det, der er spændende ved vores leasingprojekt, det er netop, at jo mere bæredygtigt vi opfører os, jo flere penge tjener vi sådan set. Det vil sige, at bæredygtigheden, det at gøre tingene rigtigt, bliver hoveddriveren i at drive forretningen. Aarhus Vand AS. Aarhus Vand åbner til efteråret et nyt rensningsanlæg, hvor fosfor kan udfældes af spildevandsslammet tidligt i rensningsprocessen. Vi har noget spildevandsslam, som i bund og grund og i natur er et affaldsprodukt, men hvor vi så har tænkt kreativt og siger, hvad kan vi bruge det spildevandsslam til? Vi kan bruge det til at lave energi, og sørme har vi fundet ud af også, at det fosfor, der er i vores spildevandsslam, det kan vi trække ud og så bruge på landbrugsjord som kunstgødning. Fosfor er en begrænset ressource, som vi ved, der ikke er uendelige mængder af på denne jord. Anlægget er det eneste af sin type i Danmark og skaber mulighed for at udvikle en metode, der på sigt kan øge udfældningen fra 30 til 60% af spildevandet. Strovit-projektet er innovativt på den måde, at for det første er det første anlæg i Danmark, der bliver opført i fuldskala. Og der er ikke mange af dem i verden. Og vi udvikler projektet i samarbejde med danske producenter. Så der er en stor effekt i hele projektet, også eksportmæssigt. AVVIS. AVVIS har gennemført et nulskraldsforløb med 105 testfamilier for at øge genanvendelse og mindske ressourceforbrug. De har simpelthen oplevet, de her familier, der har medvirket i nulskrald, at de har nedsat deres forbrug og sparet en masse penge ved at kigge på deres affaldssortering, ved at undgå madspild og ved at tænke over deres forbrugsmønster, når de køber ind. Involvering af borgerne har skabt en adfærdsændring i form af begrænsede affaldsmængder og en øget affaldssortering med 51%, som kan bidrage positivt til den grønne omstilling. Det innovative er først og fremmest, at vi har inddraget brugerne i den her proces. Og det er i dialog med dem, at vi har skabt resultaterne. I stedet for at komme med nogle forkromede informationskampagner, der går den ene vej, så har vi simpelthen lyttet og taget brugernes input til os. Og det er det, der har drevet hele bevægelsen, kan man sige.